Hej, jeg vil give en præsentation af den næste asynkrone opgave. Egentlig havde jeg tænkt at vente med at åbne op til efter påske, så I har mulighed for at holde noget ferie. Men jeg har fuld forståelse for de af jer, som har skrevet, at de faktisk godt kunne tænke at bruge påsken på at få den lavet og få læst. Så derfor er den åben nu. Den løber fra den 21. altså fra i dag og så frem til den 11. april, og vi mødes så den 12. april til fysisk undervisning på Campus Carlsberg. Det her forløb, der afslutter vores emne omkring de store læringsteorier. Det er ikke sådan, vi ikke kommer til at beskæftige os med læring længere. Det gør vi. En af de sidste gange, der skal vi beskæftige os med hukommelsessystemet, som man kan sige er en forudsætning for, at vi overhovedet kan lære noget. Og næste gang vi mødes fysisk, så handler det om motivation, og det hænger jo også sammen med læring. Hvis ikke vi er motiveret, så kan vi ikke lære noget. Vi har jo været igennem både behaviorisme og konstruktivisme. Den her gang så bliver det pragmatismen og kulturpsykologien, som vi skal beskæftige jer med. Og det er to retninger, som har haft en enorm indflydelse på den måde, vi organiserer undervisning på, og den måde, vi også har indlejret demokrati i folkeskolen osv. Videnstilegnelsen, altså det I skal læse, det er i den her bog, Læring af Ole Løv. I skal læse kapitel 3 og kapitel 5. Og hvis I går ind her og kigger, så er der en kort præsentation her. Der er det, I skal læse. Så er der en produktionsfase, som i det her tilfælde handler om, at I skal fremstille en PowerPoint-præsentation. Og den må være på maksimalt 12 slides. 2 er nok for lidt, vil jeg sige, men maks 12. De her slides de skal indeholde en kort biografi af John Dewey og Jeremy Bruner, en redegørelse for de vigtigste begreber og pointer hos dem begge, en beskrivelse af hvilken indflydelse deres teorier har haft på vores syn på læring og på undervisning i skolen, og så en sammenligning af de her to teoretiske retningers forskel og ligheder. PowerPointen skal speakes og optages og uploades i vores fælles Padlet. Her kan I uploade den. Efter bearbejdningen, når I nu har uploadet jeres PowerPoint-præsentation, og de alle sammen ligger derinde, så skal I se hinandens og give feedback til hinanden ud fra de her 3 spørgsmål. Det kunne jeg godt lide. Det her det vil jeg egentlig gerne have uddybet, og det her det fik mig til at tænke på. Herover der er et par supplerende videoer, I kan se, og også blive inspireret til, hvad er det for nogle pointer, man kunne tage ud for eksempel. Og jeg forventer, at I bruger cirka 4 timer på det her alt i alt. I forhold til det med at lave en PowerPoint-præsentation og speake indover, så vil jeg lige vise, hvordan man gør det. I går ind og åbner PowerPoint, laver jeres præsentation her, og når I er færdige med alle de slides, I skal lave, maks 12, så skal jeg lige flytte skærmen op her. Whoopty. Tager lige og udvider lidt. Så kan I se heroppe, der er en knap, der hedder optag. Trykker på den. Sådan der. Så har I slidesene herinde, og I har en optag-knap, og der kan komme lyd, og der kan også komme kamera på. I behøver ikke have kamera. Men lyd selvfølgelig, det er klart. Så speaker I indover, som hvis I nu stod i et klasselokale og holdt et oplæg ud for en PowerPoint. Det er egentlig bare det, der er pointen i det her. Når det er så gjort, så skal den eksporteres, og så kan I uploade den til Padleten. Det var alt, hvad jeg havde for denne her gang. Så vil jeg bare ønske jer en god påske. Husk at nyde den.